Mit navn er Lene Espersen. Kan du huske sidst valg? Det handlede om arbejdsløshed i Nordjylland. Siden da har jeg været med til at sikre historisk høj beskæftigelse og økonomisk fremgang. Tør du gamble med din fremtid? Mit navn er Lene Espersen. Kan du huske sidst valg? Det handlede om arbejdsløsheden i Nordjylland. Nu har jeg været med til at sikre en historisk høj beskæftigelse og økonomisk fremgang, også for Nordjylland. Tør du gamble med din fremtid? Ja?